Jeg hedder Christiane Vejlø, og jeg har haft fornøjelsen af i et år været formand for Digital Svindel Taskforcen. Det her med digital svindel, det er jo noget, vi alle sammen kan risikere at støde på. Det er altså ikke længere noget, hvor det bare er folk, der ikke kan finde ud af det der med internettet eller gamle mennesker. Avanceret teknologi gør, at vi simpelthen alle sammen kan risikere at havne i en situation, hvor vi kommer til at miste penge på en eller anden måde. I forhold til teknologiudvikling, så foregår det jo simpelthen så stærkt, at selv i det år, vi har arbejdet med digital svindel i Taskforcen, jamen der ser vi nye teknologier og nye muligheder komme til, som gør det svært at fange de her digitale kriminelle. Det er, hvad man kunne kalde et cat and mouse game simpelthen. Vi jager dem, og de finder på nye ting. Så derfor er det her et fortsat arbejde. Det er ikke noget, der bliver klapset af med en rapport. Det er noget, som vi alle sammen og alle de aktører, der er involveret, skal blive ved med at have fokus på og blive ved med at blive klogere på. Hvis jeg skal komme med et godt råd, og noget, som jeg virkelig synes, vi alle sammen skal tænke over i forhold til digital svindel, så er det, at vi skal skammen til livs. Det kan føles enormt skamfuldt at være blevet snydt og have mistet en masse penge og have troet på et menneske, som viser sig at være en svindler. Derfor skal vi tale meget mere åbent om det her. Vi skal ikke dømme folk, som bliver svindlet af en digital svindler. Vi skal føre samtaler om, hvad der er, der foregår, så vi også selv er forberedt og kan genkende svindlen, når vi bliver udsat for den. Så vi skal skammen til livs, og det er noget, vi alle sammen kan medvirke til.